Okay, vi kører. Nice. Lyset er fint ind og sådan noget. Det er sådan noget. Nice. Vi gør det så. Mind! Fed måde at starte videoen på, hva'? Ja. Ja. Jeg har support herover. Det er derfor, jeg vil give her, og jeg har... mental support. Altså, nej, okay. Jamen, vi har været et stykke tid, som I nok måske har lagt mange til dem af jer, der kigger med. Det er jo simpelthen fordi, at vi rykker studie igen, som I kan se. Vi har dejlige flamingoer i baggrunden. Herovre. Ja, jeg kan ikke nu. En reol med nord på. Udover selvfølgelig næshorn og ulen og så videre, så I kan ikke se ulen, men I kan godt se næshornen. Fuck. Sådan der. Og Jeffrey. Det kan jeg heller ikke se. Fuck. Nå, den her video, den er sponsoreret af Absolutely No One, fordi Absolutely No One Asked. Så ja, det er en ganske hyggelig måde. Så ja, vi har været væk et stykke tid. Fordi vi har rykket studier, fordi vi ikke lige overgået i et stykke tid, fordi vi havde noget hard times og sådan noget. Man kan ikke se det alligevel, så lad være med lys på med den der. Ja, ja. Nå. Så. Planen er, som I, det er derfor, jeg er nu, fordi I skal høre planen om vores. Hvad fanden laver du? Ena. Okay. Nå, planen er, at vi skal, nu skal jeg bare høre. Planen er, vi har de videoer, vi har, og by the way, mange tak, fordi I har taget så godt imod vores vlog. Vlog, det hedder ikke en blog, det hedder en vlog. Den har lige nu 91 visninger, ikke? Jo. Ja, 91 visninger, det er fandme godt gået. Og vores madprogram, som der var ret svært at lave, det tog, det har fået 30 visninger. Mange tak for det. Hvis der er nogen af jer, der sidder og siger, hvad fanden, det har jeg ikke set, så vil jeg meget gerne se det. I kan trykke på kanalen, og så kan I, så kan I se det via det. Så, det er bare lækkert. Så, planen er, at vi kører videre med vores vlogserie, fordi det kan I tydeligvis rigtig godt lide. Vi kører videre med vores madserie, fordi det er fedt at lave. Så kører vi videre med nyhedsserien, fordi det har også fået sådan okay, ikke meget, men det har fået okay. Og så kører vi videre med dyrenes drama, fordi det har vi brugt rigtig meget tid på at lave de ting, manuskripter og så videre til dyrenes drama. Så vi bliver simpelthen nødt til at fortsætte med det, fordi ellers så spilder vi en hel masse ressourcer, vi ikke har, for eksempel. Så det bliver vi også nødt til at fortsætte med, så det gør vi. Ellers som, ja... Så, men hvis I kan lide det, vi laver, og ikke har set de andre videoer, så vil I råde jer til at lave de andre, til at se de andre videoer også. Og når jeg har set de andre videoer også, så må I meget gerne subscribe. I må også gerne give den nye, hvis I har lyst til det. Giv videoen en like, hvis I kan lide det, og gerne like de andre videoer også. Og kommentere på, om I har nogle idéer til, hvad vi kunne lave, eller om der er nogle af de ting, vi ikke laver, som I gerne vil have, vi skal lave, eller... I ved, når din fod var med for ham. Det var det godt, ikke? Ups. Nå, så det tænker jeg bare, det er bare hyggeligt. Så det var det for i dag.